alle sammen og velkommen til en ny video til mig og de professionelle. I dag spiller vi et eller andet Phobia-spil. Det eneste grund til at kigge ind på det var på grund af, at der var noget med backrooms på forsiden. I dag spiller vi med Carlsen igen. Hvad siger du? Der. Nej, det er faktisk den her OG. Oh shit, det er. Det er godt nok. Jeg har lige created en lobby. Chapter 1. Ja, vi tager level 1, bro. Jeg kan ikke lave det, the end. Det går nok. Sådan der jeg har created og join. Kom her. Kom. Beat that. Beat that. Skal vi se om der joiner flere? Bro. Okay, vi starter bare. Det går nok. Vi er alligevel også... Jeg kender det her spil. Jeg har sådan været til sådan 13 eller sådan noget. Men jeg kan ikke huske 7'eren, hvordan man klarer den. Jeg er også virkelig professionel. Jeg har spillet det lige siden jeg blev født. Vi skal sikkert bruge sådan en YouTube tutorial til den. Det er helt sikkert derfor jeg har fået den her badge. Det der starter badge. Hold din kars. Ja. Fuck. Oopsie. Ja, det vidste jeg godt. Ej, ikke sådan noget her pis. Ja, jeg sagde det jo. Nej. Så skal vi bare finde en led. Hvor står der sådan en der? My name is Verity. Ikke. Der er en pil. Kan man sprinte for evigt i det mindste? Det kan jeg ikke huske. Det tror jeg ikke. Jeg tror, det er udpustet. Ja, bro, fuck det her pis. Har du kamera? Ja. Det er sådan, du kan zoome ind på ting. Ja, fuck no. Og så er der også en night mode, tror jeg. Mit navn er Peter, og velkommen til den her video. Det var da virkelig rart. Hvad kigger du på? Sådan en mand her. Prøv at gå ind på kameraet. Fuck no. Der er bare en mand, der står. Det lader være noget her. Hvad er det? Du har kameraet på, det gør jeg ikke. Nå, vi skal den over. Fuck, det var ikke engang meningen. Jeg tror, det faktisk er sådan, man tiltrækker sådan monsteren. Ja, det er nok ikke. Ja, hvor var det mørkere her? Det ved jeg ikke, bro. Jeg tror, vi skal spille noget andet end det her. Nej, bro, trust, det er fucking cool. Kan vi skubbe dem op her? Fuck. Det er ikke mening, det der. Nej, ikke fald. Vil det ikke Lucky være bedre, hvis vi placerede dem her på? Hvor? Nå jo, ja. Ja. Hvad fuck gør du? Vi mangler en mere. Du skal bare holde pick-up-knappen ned. Hvad for en knap? Fuck. Jeg faldt ned i cracken. Bare sæt dem der på. Jeg skubber her. Hvad laver du? Nå, det var mig. Nej. Nå, jeg faldt ned i cracken. Jeg kan lukke ikke lide det her. Tror du,
selv, den kommer. Nej! Jeg skal vi bare blive her. Jeg tror, det er Captain Clark. Ja, Captain Clark. Captain Diddy Så det bliver... Åh, kom. Fuck. Nu vil jeg... Hvad fuck? Er det dig? Nej. Det der var mig. Ja, det var i hvert fald ikke mig. Det vil du trykke på den der. Ja. Kom. Hvad? What the fuck? Hvad er det der? Hvad? What is that? Nå, det har... Nå, det er... Hvor blev den af? Nå, kom. Hvad? Det er sådan en smiley, mand. Du hører ikke noget. Hvorfor kan jeg lukke ikke lide det her? Jeg tror, vi skal have noget. Skal vi ikke lige blive her lidt? Jeg kan godt lide det her sted. Se. Kom med nu. Og der er hiding spot. Ja, så vi bliver her. Jeg får Big Bag til at hoppe over. Så sidder man sådan her. Jeg kan se dit ball, der er head over, altså. Kan vi ikke blive her for evigt? Hvis vi alligevel ikke dør af sult, så... shit. Hvad? Nå, jeg tror, vi skal lade noget. Hvor fanden løber du hen? Jeg er bare her. Jeg skal vi den her vej? Jeg tænker... Kan du høre et eller andet? Hvad laver du? Jeg kigger. Hvad er det? Du kigger, jeg holder øje bagved. Vent. Jeg er lige så useless som hende der pigen. I think it's called for the other one. I was never alone. Jeg holder bare øje her, mens du læser. Hvad fuck laver du? Jeg kan ikke sprog. Skal jeg gøre det? Jeg kan ikke sprog. Jeg vil lige prøve. Nå, i hvert fald en af dem kalder efter en. Men jeg tror ikke, man kan sprog. Oh shit, ikke. Skal vi ikke spille noget andet? Trust the games. Vi ser Captain Clark derude. Lad bakterien. Trust, vi gør det se bakterien. Du går forrest, så. Det er vi Så ja, det var et eller andet. My name is Andrew Dingus. Kan man ikke sådan tage den her? pas på med at gøre det der hele tiden. Det var synes ikke meningen. You gotta passe på. Hvad? Hvad? Vent lidt.
Nej, ikke gå tættere på, vel? Bare det start. Hvad er det der? Det ligner sådan en pikkel, der stikker ud af væggen. Prøv at se. Der var. Kan man skubbe hinanden? Nej, det kan man ikke. Hvorfor ligner det seriøst, det der sådan? Hvorfor ligner det seriøst, det der? Hvorfor ligner der sådan står noget der? Gør det ikke? Jo. At this point, there's only one way. Så bare hop. Ja, vi ses. Jeg tror, det er den her vej til det næste sted. What the fuck? Hvad? Jeg så smiley'en. Det så jeg også, det var sådan en inverted lige nede i billedet. Jeg har en idé. Hvad? Det der var ikke mig. Fuck, du er big bag, hvis du kan skubbe dem her. Bro. Hvorfor er det som at der er tog? For mig ligner det bare, du sidder og kigger ind i væggen. Prøv at komme og kigge på det. Hvad? Prøv at se på det. Hvor? Monkeys. Skal vi gå derind? Så Ja, jeg går ikke forrest. jeg kan i hvert fald føle, at vi kommer tættere på pool rooms. Jeg tænker på, at vi går bare... Ja. Jeg har lige skruet lidt ned, bare så jeg ikke bliver så bange. Hvad er det her? Hvad var det? Det ved jeg ikke, det ligner sådan en besøgskort. Hvad er det her? Det var bare tilbage, tror jeg. Jeg føler, vi kom derfra. Kom. Bro, hvad er det, du fløjter efter, bro? Der er Jeg kan ikke gøre noget, fordi mine fingre er kæmpe. Nå, jeg skulle lige så sige, der er no taxa. Hvorfor gik nu, der er du? Nej. Nå, jeg tror, jeg bare har brugt al min energi. Så blev jeg lige hævet. Ja, jeg så lige smile. Ikke kig. Kig sådan lige lidt til venstre. Nogle gange så ser... Den forsvandt lige. Skal vi tage den mørke vej, eller den lyse vej? If it ain't white, it ain't right. Det ligner pool rooms. Jo, det her er indgang. Indsæt karten. Den har jeg. Til. Jeg vil skrue lidt ned. Til jeg snart så sover. Jeg troede lige, jeg faldt ned. Det var toget. Vi vil sådan tage toget den sted hen.
Oh my days. Ja. Shit, man. Det var sådan et kæmpe hul. Jeg tror ikke, det er Big Randy. Bro? Jeg går. Det er det. Jeg synes fast ind i den. Hvad skal jeg gøre? Oh my days, jeg troede, du kunne komme igen. Hallo, Mr. Pippi. Du croucher lige nu. Nej, det vidste jeg godt. Jeg troede, jeg var lav. How do you love me well? Nej, du er så lukket ind. I like ball. Så ingen What has a man got to fear? Jeg tager min 1v1, bro. Jeg skal bare lige skrive noget først. Det er noget, hvad hey. Right? I'm nonchalant. Det er det, jeg prøver at sige til den. What has a man got to fear? Except his own glory. Hvor fuck er du henne? Jeg synes, vi skal splitte op. Hell no. Fuck er du henne? Nigger. Jeg mener bigger. Bigger. Det er fordi, jeg snakker fransk. Sådan der. Hvad piker bro efter? Haha, you're too slow. Du skal ikke bully stemme, bro. Med den måde, du går på. Nemlig at poppe han op. På wallahi. Så der er i hvert fald en, der kalder på den. Så. Den anden kalder på den, og så den anden. Hvad? Du ved, sådan. Der er også en anden en, som der kalder efter den. Bro. Det er sikkert Nu er der en hopper. pil her. Skal vi følge efter pilene, eller... Ja, prøv at se. Oh my days, det næste sted. Pool rooms. I min røv. Vi escaper backrooms. Ja, what? Herunder. Det er det ikke pool rooms, bro. Okay, det her, tænker jeg. Så er der sådan en kæmpe snegl, tror jeg. Hvor? Eller sådan en stjerne. Jeg kan ikke engang svømme. Ja, hvis du så fandt 5 af dem der wheels. Ja, hvad er det der? Hvad er det der? Oh my days. Hvad? Den der fucking smiley, der var der. Jeg føler også lige, at jeg så noget. Ikke kig til højre. Der er den der tæt på, jeg spørger, wallahi. Der er noget derovre, det er bare ærgerligt i min lomme. Man kan kigge op også. Fuck. Der er noget, der kommer til. Beat down. Heldigvis er den for fed til at kunne gå herind. Ej, når den er så fed, så går det nok. Men jeg vil lukke hellere slås mod den her end den anden ting. Bro, den er friendly, bro. Ja, bro, det ligner en søster eller sådan noget. Jeg svøver på mine hænder, ikke? Og de er sådan ved at gå i stå, når jeg ligger ned sådan her. Det forstår jeg godt. Jeg tænker, du må være vant til sådan noget. Det er jeg bare. Be that. Follow the alpha. Nej, din far er bare gået i seng med Ida. Jo, vi lukker lige der. Tænd lige noget lys, please. Nej, kom over. Det er lys, bro. Lige lys med mere. Bare lige tænd en af de der hjørnelys. Ej, det er da alt for lyst.
Og så kommer min far til at finde ud af det. Jeg har måske... What do I have? Nej, men det behøver vi ikke, det er fint. Men skal vi ikke snige først, tænder først, og så spille lidt smule bagefter. Jo, så går vi lige AFK. Hvad? Ja, fuck no. Den vil bare Så gerne. skal vi bare gå i seng. Vi er nødt til at dø en gang mere først. Ja, da. Vi løber bare. Vi kan komme ud af døren, for du på min fat ass. Den er lige der. Løb. Eller har du en god dag? Kommer du? Den kommer efter dig i stedet for mig. Fuck. Tak for at sige det. Hvor er du? Bro? Jeg ved ikke, hvor jeg går hen. Ja, det er en god ting. Nå, men det er døren til at komme ud. Vent der. Hvad? Nå, men vi skal så finde de der hjul der. Ja, det gør vi ikke. Vi skal finde 5. Ved du hvad, så siger vi tak, fordi I så med part 1 her, ikke også? Og hvis I vil se videre, så bare skriv den ned i kommentaren. Helst noget positiv feedback. Hvad? Hvad? Det går nok bare sådan en lidt gamle Ola. Gamle Ola. Er det stadig rigtigt? Gamle Ola. Jeg I må var have det. meget god i. Jeg går sådan her. Ændrer min avatar, så respawner jeg. Jeg tror jeg får det savn. Men det går Jeg var nok. lige over der. Se, der var sådan der tandhjul. Ja, det gør god mening. Smægtræner er nej. Sådan der, very good. Jamen. Kan du lige se, om jeg er derinde? Det tror du døde. Eller hvad? Jeg fik et heart attack. Bare gå ind i den. Nej. Hvad sker der, hvis jeg ikke går ind i den? Vi sætter jo bare. Den er friendly, bro. Den er friendly. Er jeg død? Nej, Jeg kan ikke se en kæft. den er friendly. Den putter på dig, og så døde du. Det ligner lidt... Ej, det ser hvor lyst det er under vandet. Men vi siger tak, fordi I så den her video. Og tak for i dag. Ja. Vi er ikke døde, vi sover bare lidt. I kan ikke høre os, de kan. Ja, den kan.